Endelig kan du få din helt egen hyggefis t-shirt, hoodie eller musemotte. Find det lige nu på bedunder.dk. Hej så alle sammen, og hjertelig velkommen tilbage til Adopt Me. I dag tænker jeg, at vi skal lave endnu en color challenge, og jeg matcher slet ikke det her rum. Men det er fordi, jeg har altså taget den farve på, som jeg synes, vi skal lave en color challenge med i dag. Mit æg passer heller ikke. Jeg tænker, vi skal lave et helt blåt rum i dag. Og det skal altså være et badeværelse, men for at det ikke skal være løgn, så skal vi faktisk også lave et blåt neondyr. Og så tænker jeg, at vi kan klække en masse blå æg samtidig. Det var nemlig sådan, at Sarah Cecilie, hun lavede en trade med mig, hvor hun lige pludselig bare gav mig 9 ocean eggs. Og det synes jeg bare var så sødt af hende, og jeg synes, at vi i hvert fald skal klække et par stykker af dem i dag. Men inden vi går i gang, så vil jeg faktisk gerne lige sætte dig der. Lad os lige smutte over og få lavet et neondyr. Det er altid en rigtig god måde at starte ud på. Jeg kan se, det er eonbilen, man kan få i øjeblikket. Så tror jeg faktisk lige, at jeg vil åbne mine gaver også. Ikke fordi de er blå, det er kun nogle af dem, der er det. Sådan, der var den. Det var lige præcis det, vi skulle have. What? Det var den første gave, hvad skete der? Okay, men så gemmer jeg altså resten af gaverne, til der er en anden en, som jeg også gerne vil have. Så fik jeg lige en eonbil, Okay, det var lidt for heldigt det der, det vil jeg altså gerne indrømme. Men det dyr, vi skal have lavet næren i dag, det er altså Søde Delle og 3 af dens venner. Lad os lige sætte dig der. Det er nemlig sådan, at jeg har fået 2 delfiner af Sara også. Og dem har jeg altså fået trænet, og det vil sige, at vi altså nu kan lave en næren delfin. Jeg mangler bare lige den sidste her, og så er vi klar. Jeg håber, at den bliver blå. Det kunne da være perfekt, men jeg tror faktisk, hvid ville være pænest. Den er blevet lyserød. What? Det passer overhovedet ikke til. Det er lidt ligesom min stingray, den var også lidt blålig, og så blev den lyserød eller lilla-agtig. Men det er da super fint. Den skal hedde Delle. Og så skal den selvfølgelig også lige have sin fuglerede på hovedet. Sådan der, nu er du god igen. Nå, lad os komme hjem og få bygget det der blå badeværelse, ikke også? Jeg glæder mig helt sindssygt, det er meget længe siden, jeg har lavet badeværelse. Så Delle, så vil jeg gerne sætte sig af her. Jeg vil gerne ind i mit hus. Men vi skal selvfølgelig også lige have vores æg frem. Jeg tror, jeg hapsede den her, eller faktisk de her ting, og så sætter jeg det op ovenpå, fordi så kan vi nemlig klække æg samtidig med, at vi bygger. Det er super smart. Du skal lige ligge der, fordi du er træt. Okay, men det er jo faktisk det her rum, vi skal tage og lave om, så jeg tænker, at vi lige sælger alle de ting, der er herude. Måske ikke toilettet, det kan godt være, vi skal bruge det. Men det er jo ikke blot. Åh nej. Sådan er det. Dem her skal vi måske bruge. Dem her skal vi nok bruge, tænker jeg. Vinduerne, måske. Okay, lad os vælge væggene. Jeg tænker, at de her bølger kunne være ret fede, og så måske på nogle af de andre vægge, så kan vi bare bruge tæppe eller et eller andet. Det er en ret god blå farve, og den er meget god til et badeværelse. Og på gulvet, der vil jeg nok bare gerne have fliser, tror jeg. Det her, det er lidt mærkeligt. Selvom det her, det er også meget blåt, men det er jo ikke så pænt. Jeg synes mere i de her color challenges, der handler det altså også meget om, at det skal være pænt. Så derfor så vælger jeg fliser til gulvtæppet, og faktisk ikke striberne, de er en lille smule blå. Okay, men så skal vi nok have noget brusebad herover. Og jeg har jo før lavet sådan et helt vildt avanceret brusebad. Jeg kunne godt tænke mig at lave noget, der minder om igen. Noget med den der lampe der, den er så god. Denne her. Den ligner nemlig sådan et bruserhoved. Jeg har ikke tænkt mig at kigge på det brusebad, som jeg lavede sidst, fordi så kommer jeg højst sandsynligt bare til at lave det samme. Og det tænker jeg ikke, vi skal. Men vi kunne godt sætte den her ind i væggen, så skal vi bare lige ud på den anden side. Det tænker jeg, at vi gør med sådan en her, fordi så kan vi nemlig lige komme op ovenpå. Og sådan der. Så er vi i hvert fald op ovenpå. Så lad os sætte en barrier eller sådan noget hernede. Jeg ved ikke helt, hvor højt op den skal stå faktisk. Men hvis vi sætter den her, og så drejer den, så stikker den ud af væggen. Måske er det godt nok, måske er det ikke helt godt nok. Det må vi lige finde ud af. Ja, jeg ved ikke helt. Det føles lidt som om, det var den eneste måde, vi kunne sætte den på der. Men det er faktisk ved at være tid til at klække vores første æg for i dag. Så lad os se, hvad det bliver til. Ej, vi har fået endnu en delfin. Det er meget pudsigt, når vi lige har lavet neon. Nå, nyt æg. Jeg tror, jeg beholder den herinde, og så dækker jeg simpelthen bare det her til. Så sletter vi den, der står uden for huset. Okay, lad os lige starte med at lave væggene en anden farve. Det skal nemlig ikke være de her bølger alle steder. Det synes jeg bliver lidt for meget. Måske kunne den da være sådan en mørkeblå. Ej, den er ikke god til. Den der, den er sød. Eller den der. Ah, den er lidt for mat. Jeg fik lige en idé. Fordi man kunne også have de her fliser på alle væggene. Fordi det er jo faktisk fliser, og de er jo faktisk blå. Så synes jeg godt, vi kan droppe det her.
Men de er jo faktisk lidt mere turkise. Så måske vi skulle vælge en turkisblå. Turkis, det er stadig blå. Det tæller stadig som blå, synes jeg. Og ellers så kan vi jo lave et marineblåt rum en anden gang. Jeg synes bare, at turkisblå, det passer rigtig godt sammen her. Så skal vi have et badekar. Og der tænker jeg, at vi skal have det store, det største, der er. Og så stiller vi det helt herover. Og ja, så tror jeg faktisk egentlig bare, at jeg vil fylde ud med bricks, ligesom jeg plejer at gøre. Måske vi skal have et lille babybadekar ned i. Nej, det skal vi ikke. Det er lige meget. Så lad os tage et par bricks. Vi skal faktisk have en barrier først. Fordi så kan vi lave sådan en hel væg af bricks. Måske vi faktisk endda skulle tage væggen først. Så hvis vi starter herinde med at lægge en kant af bricks, så kan vi lige se, hvor bred den skal være, og hvor badekarret skal stå. Det går fremad med badekarret. Jeg synes, vi har fået lavet en god ramme på, men det er faktisk tid til at klække et æg mere. Det har alt for mange behov lige nu. Wow. Det er måske lidt spild. Det kunne vi have givet et andet æg, men hvad bliver det til? Yes, endnu en narval. Ej, det er så bare de sødeste dyr. Lad os finde det tredje æg. Det sætter vi i badekarret, fordi det skal... Nej, det skal faktisk have noget at drikke nu. Men i morgen tidlig, så skal det i bad. Så har vi da i hvert fald bunden af badekarret. Jeg synes, det er blevet super fint, men vi skal lige klække et æg. lad os se, hvad vi får. Jeg mangler jo faktisk alle ultra rare og over. Vi fik en delfin, hvilket også er fint nok. Så det vil sige, at vi nu har fået 2 delfiner og en narval. Og vi har 6 æg tilbage. Okay, men vi er nødt til at lave en top på det her badekar, fordi ellers så kan vi jo ikke sætte sådan noget bruseforhæng eller badeforhæng. Og det er ret vigtigt, at vi kan det, fordi det skal nemlig være turkisblåt. Måske man sådan næsten bare kunne lave sådan en lille ramme eller et eller andet for oven her. Måske behøver der ikke nødvendigvis at være stolper. Men stolper ville nok også have været pænt. Men man kunne godt bare sådan lave et lille loft herinde. Det er jo heller ikke dumt. Er højden rigtig? Nej, den skal nok være højere op, fordi ellers så kommer man til at dække for den der bruserhoved. Helt derop skal vi. Ja, den er god, den der. Okay, super fedt. Måske den alligevel skal have nogle stolper op. Jeg vil bare heller ikke lave præcis det samme, som jeg lavede sidst. Men på den anden side, jeg kan heller ikke huske præcis, hvordan det ser ud. Så chancerne for, at jeg gør lige præcis det, de er nok ikke så store. Hvis vi gør det her, så er vi jo nødt til lige at rette os efter det her. Jeg havde ikke kunnet måle på det. Jo. Det er jo faktisk ikke engang sikkert, det er alle, der ved, hvad jeg snakker om, når jeg siger sidst. Men det var fordi, jeg lavede et ret vildt badeværelse i mit lejlighedshus. Inde i min egen lille lejlighed. Vi fjerner det her helt igen, og så laver det fra bunden af, fordi det her det bliver lidt svært. Så nu bliver det pænt. Mit æg prøver at sige til mig, at det gerne vil til spa, som det sidste inden den klikker. Det får den altså ikke lov til. Det skal du ikke have lov til. Det er alt for dyrt at tage til spa. I hvert fald i forhold til tid, så er det ret dyrt. Sådan der, det var de 2 forreste stolper, men jeg synes også, den skal have stolper bagved. Det gør vi bare lige sådan her. Okay, det er så her, jeg opdager, at den skulle måske ikke være sådan direkte inde over badekarret. Den skulle måske have været sådan lidt mere herover. Men det er der altså ikke så meget at gøre ved nu, ellers så kommer den helt ind til væggen, og det er jeg heller ikke interesseret i. Vi gør det bare sådan her, og så sidder man midt i badekarret og får vand nedover, så det er da også lækkert. Men til gengæld, så kunne jeg godt tænke mig også at sætte bricks her, fordi så skjuler vi nemlig den her lange snor, som ikke er en snor. Hold da op, jeg får godt nok bygget meget med mursten, hva'? Så! Ej, det er ret cool det her. Jeg fik lige en mega god idé. Er det ikke noget med, at hvis man sætter dem her, så kan de gå igennem? Ja. Okay, vi fjerner bare lige den brick, der er lige der. Og vi kan også gøre den i forskellige farver, så vi kan lave en rød og en blå. Så det er varmt og koldt vand. Vores æg vil gerne spise. Så kan den klikke, kan den få lov til. Hvad nu, hvis vi fik en legendary i dag? Kunne det ikke være ret cool? Vi har fundet stingray mere. Ja, dem har vi også et par stykker af. Nyt æg. Okay, jeg skal lige lave varmt og koldt vand. Jeg kan aldrig finde ud af, hvad der er mest normalt. Er det mest normalt at have varmt vand i venstre side? Fordi det føler jeg. Men der er mange steder, hvor det er omvendt. Er det her lige? Ej, ikke helt. Vi sætter den her lidt længere ind. Så er det mere lige. Sådan der. Prøv lige at se. Okay, de måske skulle de have været løftet lidt. Men ideen var der. Ideen var rigtig god, og den var der. Sådan der. Varmt og koldt vand. Og det ligner også lidt en elefant. Okay, nu skal vi have noget badeforhæng. Og jeg tænker faktisk, at vi bruger chopping boards ligesom sidste gang. Det kan vi godt, uden at det ser ud præcis som det samme, kan vi ikke det? Hvis vi lige tager vores barrier, og så sætter vi den
lige her. Ej, det kan vi ikke. Det bliver op i loftet. Det bliver simpelthen lige der. Ja. Så kan vi nemlig se det hele, og det glitcher fuldstændig, og det er bare dejligt. Det er altid lækkert. Og så kan vi altså lige sætte nogle chopping boards, som skal ligne sådan en bruseforhæng. Se, det ser jo meget godt ud, ikke? Jeg tror faktisk sidst, jeg havde sådan en glasplade i, og det kunne da egentlig også være meget cool. Men jeg tror, jeg skal bruge et sign til at lave sådan en gardinstang herop, fordi det havde jeg i hvert fald sidst. Og det synes jeg, det mangler lidt. Det ligner ikke rigtig et gardin uden. Det her, det bliver simpelthen så godt. Den sætter vi helt herop. Åh, de er ikke lige høje. Så rykker vi bare den her en lille smule. Sådan der. Fedt, mand. Og jeg ved da godt, hvorfor jeg strugglede med det her sidst. Det er da fordi, jeg har ikke noget vand, der bruser ud af den. Det er vi da næsten nødt til. Hvis det ikke var fordi, det var en color challenge, så havde det altså også været ret fedt, hvis den her bare var grå, og der bare var faldet vand ned fra. Men hvis vi skal bruge den her, så skal vi altså op over taget. Og heroppe, der skal vi altså have et par barriers. Det bliver lidt af en opgave det her, for jeg ved ikke præcis, hvor den skal være. Det er jo faktisk noget, jeg skulle have undersøgt. Fordi det er ikke så nemt bare at komme ned igen. Jeg har sat en stol lige her, men jo. Hvis jeg lige står ned under den her, så kan jeg nogle gange godt lige kigge ned. Vi prøver lige at sætte den derind til videre, og så burde den gerne lige komme ned på den anden side. Det er helt forkert det der. Den er helt ved siden af. Den er stadig lidt ved siden af. Den skal lige et par centimeter mere. Ej, den er der altså stadig ikke. Hvor svært kan det lige være? Sådan der. Nu bliver det altså ikke bedre. Og ja, det kan godt være, man kan se vandet henover, men det gør ikke så meget. Nu tænker jeg, at vi lukker af heroppe, så man ikke kan se, og så skal vi også have eventuelt sat noget blåt derop. Og lige om lidt, så skal vi faktisk have klækket vores æg. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Og længere nåede jeg faktisk ikke med det. Nu skal vi have klækket det her æg. Kunne det være, at vi kunne få noget, som vi ikke havde i forvejen? Bare sådan lige for første gang i dag. Udover selvfølgelig ærenbilen. Den var god, men den var ikke inde i et æg. Jeg mangler faktisk stadig en Nemo-fisk. Hey, vi har fået en stingray. Jeg synes, jeg har svært ved det der med æg. Det har jeg altså. Nå, jeg må fortsætte på det her. Det er altså lidt af en opgave. Okay, jeg synes faktisk, det føles ret færdigt, det her badekar. Det er sådan langt mere clean, end det jeg lavede sidst, fordi det var lidt til noget rod. Der var bricks alle vejen, og jeg kunne ikke fjerne bricks, og så kunne jeg ikke sætte bricks. Det var lidt noget rod, men jeg synes, det her det er blevet bedre. Man kunne næsten godt lave sådan en lille trappe op til, men det må vi lige se, om der er plads til. I hvert fald, så synes jeg, vi skal til at flytte sådan noget bordherværk over i det her hjørne. Så et helt et der. Og en håndvask måske her. Eller så skal der bare være håndvask herover. Det giver nok mest mening, vil jeg sige. Så finder vi bare et almindeligt counter og sætter her i stedet for. Det er altså meget smukt det her. Det kan I godt se, ikke? Det bliver så pænt. Måske vi skal fortsætte med at have sådan en kant op i toppen, som der var her ved badekarret. Cirka samme højde. Faktisk præcis samme højde. Jeg forestiller mig, at det herovre det er sådan en lille make-up hjørne, men jeg kunne faktisk godt tænke mig, at vi lavede bricks som bordplade, fordi den der bordplade den virker lidt tynd i forhold til resten af den her ramme. Men hvordan vil I gøre det? Det må vi lige se på. Den skal i hvert fald være præcis samme højde som det her. Jamen altså, mere avanceret hjemmelavet bordplade eller make-up bord, det har vi altså aldrig set før. Sådan der. Nu virker den til at være en rigtig høj. Nej, vi kan jo ikke bare... Oh my god, så skal vi jo til at fjerne dem her. Og vi kan ikke lægge det hele vejen inden. Oh my god. Vi kan godt. Vi skal bare sætte en barrier mere. Og det er jo ikke noget problem. Det ordner vi bare. Så det er jo faktisk blevet helt vildt cool det her. Måske vi endda også skulle have nogle skabe i toppen. Okay, ja, de er ret høje. Det er de måske. Altså bare fordi det er nyt, så tænker jeg, at vi prøver at give det et skud med det her. Og så også tager noget brick her foran her og hernede også. Og måske også op i loftet. Ja, det skal der nok være. Det er nyt og spændende. Vi skal prøve det. Sådan der, mand. Prøv lige at se. Det er faktisk et ret fint møbel, hvis jeg selv skal sige det. Men vi skal altså lige have klækket det æg. Ej, nu står der en væg midt i badekarret. Ej, hvor fjollet.
Jeg håber altså snart, jeg får en blæksprutte, fordi sådan en har jeg ikke endnu. Jeg synes altid, jeg har mega lang tid om at få de legendaries, der er i æggene. Jeg ved ikke, måske så prøver jeg bare ikke nok. Hey, jeg har fået en krabbe. Jeg manglede faktisk en krabbe, fordi jeg havde kun tre. Men jeg mangler måske endnu mere en nemofisk og en blæksprutte og en haj og... Var der flere? Måske var der flere, det ved jeg ikke. Jeg tænker, vi skal have et spejl her. Og spejlene, de er jo også blå om dagen, så det går an. Det er fint nok. Men jeg ved ikke helt, hvilket spejl, eller måske skal der bare sådan være fyldt op med spejl. Vi kunne i hvert fald sætte et spejl der, og et spejl her. Ej, den var ikke god, den der. Det var den altså ikke. Sådan der. Ja. Vi kunne også godt have lidt hylder herinde, måske. Jeg ved ikke helt, om det er for meget. Så skulle det være herover. Måske nogle chopping board hylder. Det kunne vi i hvert fald starte med at prøve med. Men jeg tror muligvis, den bliver for bred. Eller ikke. Det er da meget sødt med sådan en hylde en gang imellem. Dem kunne vi da godt have nogle flere af. Og så over i den anden side. Og måske det mærkelige i hjørnet. Det synes jeg næsten, det er. Men jeg tror også, det vil være mærkeligt her. Fordi denne her, den burde nok i virkeligheden være vendt den anden vej. Fordi her, der har vi jo en, der går den vej. Men jeg er bare bange for, at man ikke kan se noget, hvis vi gør det. Vi kan da lige prøve i det mindste. Jeg synes faktisk ikke, det er helt dumt. Bortset fra, at spejlet ikke helt fylder nok. Okay, men så har vi jo fået lavet det her møbel, og nu tænker jeg, at vi skal have pyntet lidt her, og jeg synes også, at vi skal starte med et gulvtæppe. Jeg ved ikke, om det skal være ensfarvet. Det kunne være denne her. Eller om det skal være denne her, for den har sådan lidt lyseblå striber. Det er faktisk flot. Eller om det skal være denne her, som har de samme striber, der er her i brugskabinen. Jeg synes, det er svært at vælge. Jeg ved ikke, jeg bruger aldrig denne her, fordi jeg synes bare overhovedet ikke, den er pæn. Den kan heller ikke skifte farve. Jeg bruger heller ikke denne her så ofte. Jeg ved ikke, jeg synes bare, den er lidt svær. Men det er nok meget pænt. Hold da op, et højt gulvtæppe, vi har fået indtil videre. Jeg tror, at for nu, så går vi med denne her. Væk med dig. Så er der i hvert fald lidt mere blåt. Og derudover, så skal vi også have en puff. En lille puff. Fordi den skal vi nemlig have her, den skal man kunne sidde på. Sådan der. Ja. Her kan man nemlig sidde og lægge makeup. Måske skal man sidde den anden vej. Sådan der. Ja. Og så skal vi selvfølgelig have noget pynt også, som er i den her farve. Det skal nok ikke kun være den farve, fordi der er ret meget én farve på et sted. Det er jo nærmest ikke Color Challenge, når vi kun vælger én farve. Eller jo, men der måtte gerne være flere nuancer af den samme farve. Det kunne da være lækkert. Vi skal selvfølgelig have en masse bøger. Jeg ved ikke, hvorfor vi skulle have bøger på badeværelset, men det skal vi. Og så prøver vi at se, om vi kan veksle det lidt med nogle lidt andre farver, som matcher. For eksempel hvid. Den matcher så godt. Vi kunne godt putte noget af den her farve ind i, fordi den matcher altså også ret godt. Og ikke kun her, men måske også på... Ja, heromme eller et eller andet. Okay, det var måske lige overkanten. Men andre små detaljer kunne vi godt lave den her farve, fordi jeg synes faktisk, det går meget godt til. Skulle vi være så frække at lave en sort en? Ja, jeg synes også, vi skal have sorte detaljer herind. I hvert fald, hvis vi kan finde noget til de andre steder i rummet også. Åh nej! Mit æg, det klækkede, uden jeg opdagede det. Ej, nu har jeg lige sat 50 bøger her, jo. Nå, men vi fik en delfin mere. Fantastisk, vi skal lige have et nyt æg frem. Vi har kun to æg tilbage. Wow. Jeg synes, vi skal have en masse produkter herhen at stå, og det tænkte jeg kunne være i de her små flasker. Det kunne godt ligne sådan nogle shampooflasker og sådan noget. Og så hvis vi bare har dem i lidt forskellige farver, så kunne det jo være lækkert. Hvad kan vi ellers finde på at pynte, der er den farve? Ja, vi kan jo selvfølgelig også bruge træer. Ikke fordi det er naturligt med træer i sådan en farve, men det er da ret cool. Okay, måske ikke så stort. Okay, måske faktisk jo så stort. Men måske et lidt mindre et på bordet. Det måtte faktisk godt være hvidt, tror jeg. Og så et turkis også. Eller kun den ene. Det er ret cute, synes jeg. Og så måske en lille bog, der kan ligge her lige her. Jeg ved godt, det... Bog. Jeg skrev bog igen. Book. Måske en lille bog her. Jeg ved godt, det var et make-up-bord, men man skal nogle gange lige læse sig til, hvordan man lægger den bedste make-up, ikke også? Det skal jeg altså til nogle gange. Men så tror jeg faktisk, vi er færdige med den her del af badeværelset. Så skal vi over i den anden side, fordi der kommer vi jo til toilet og håndvask og så videre. Jeg tænker, vi laver noget håndvaskværk lige her omkring. Vi skal have flere af de her counters. Der tror jeg faktisk også gerne, jeg vil have et hjørne-counter. Og så sådan en her, og så måske en mere på den anden side. Jeg har lyst til, at håndvasken skulle være i hjørnecounteren. Men så er vi nødt til at lave den selv.
så skulle det i hvert fald være sådan her. Det er da også meget pænt. Måske behøver det ikke engang være et hjørne. Det finder vi ud af. Men jeg vil i hvert fald gerne have det her toilet med ind. Det kan godt være, det ikke er et turkis toilet, men ved I hvad? Vi kan lave en turkis bademåtte. Jeg synes faktisk, det er cool, når den står her i hjørnet. Prøv lige at se den her, ikke? Ej, det er måske ikke pænt. Det er det måske ikke. Jeg kunne faktisk godt tænke mig, at der kom et helt rundt tæppe, uden noget fancy noget på, bare rundt tæppe. Altså, det her, det er jo ikke pænt. Så skulle vi tage vores elskede kødben. Jeg ved ikke helt, om det er så elsket her. På den her måde, det er det nok ikke. Ej, det er det ikke. Jeg elsker det ikke mere. Vi kunne lave en bademåtte af chopping boards. Ja, det er smart. Det er smart. Det kommer nok til at tage lidt tid, og det kommer nok til at blive lidt dyrt. Men jeg håber, at det bliver godt. Puha, jeg synes altså, at projekt bademåtte, det er lidt sværere end først antaget. Men det går an. Det går da helt sikkert an. Jeg kom lige i tanke om, at jeg faktisk gerne vil have et drawing board på den her væg. Med nogle emojis på. Hvis jeg kan finde nogle turkise emojis, så kunne det da være super fedt. Åh, mit æg er ved at klække sig selv. Hallo. Jeg var faktisk lige i gang med noget. Wow, vi har fået endnu en delfin. Åh, nej. Så er det simpelthen tid til det sidste æg. Det går ikke så godt med at finde turkise emojis. Det må jeg indrømme. Okay, det virker bare som om, at emojis, de er ikke turkise. De er blå. Så det er fint. Det var jo også egentlig også en blå challenge til at starte med, som jeg sådan lidt ændrede til turkis. Så lad os lige få ud... Nej, jeg ville have safiren. Hallo, safiren skulle være der. Men jeg ville have udvalgt nogle stykker, og det synes jeg, vi skal holde os til. Der er safiren. Den skal vi have. Ja, de her tre. Det synes jeg, vi skal... Ej, jeg er slet ikke samme farve, jo. Der var en isterning. Den var lidt mere turkis i det, tror jeg. Kom lige tilbage med isterningen. Skal vi have tre isterninger? Det passer altså bedre til. Det er bare sådan noget kunst, jo. Ja. Vi skal også have et spejl herover. Og der kunne jeg måske godt tænke mig, at det var sådan et vanity-spejl, der lå vandret her. Og så skal vi måske også have fyldt op med nogle bricks. Ligesom vi gjorde herover på den her side. Så fik jeg lavet endnu en ramme rundt om, og jeg ved ikke helt, om jeg kan lide det. Jeg ved ikke helt, om den skal gå op til loftet her. Jeg har faktisk også sat noget gulvtæppe op i loftet, bare så der kom lidt mere blåt. Jeg tror muligvis også, vi skal have en brick herover, men ellers så er det nok meget fint. Det der æg, det står og passer sig selv lige nu, og lige pludselig så klikker det, og jeg kommer ikke til at opdage det. Men det kan da være, at den tør at være en legendary, når jeg ikke kigger. Det kunne da være lækkert. Det kunne da være rart. Nu har vi kun fået de samme ting, som vi har fået før hele dagen. Nu mangler der jo sådan set bare noget pynt herinde, og jeg tænkte faktisk på den her stige. Fordi hvad nu hvis jeg sætter den herind? Sådan direkte ind i blokken, sådan, så man kun kan se det der på den ene side. Og så kan vi sætte et eller andet herop, sådan, så vi dækker for det derop. Og måske skal vi flytte toilettet lidt, og så sætter vi noget brick på den her side også. Fordi så har vi jo faktisk noget hyldeværk. Lad os lige se, hvordan det kommer til at se ud. Fordi vi behøver jo ikke have et skævt toilet, hvis der er noget andet, der også er pænt. Altså det der, det synes jeg er vildt fedt. Det er sådan en sej hylde, der er forskellige højder og sådan. Vi kan godt stadig have det skævt, og vi kan også godt stadig have det til at stå derinde. Men er det også pænt, hvis vi gør sådan her for eksempel? Så kan den både stå helt inde ved væggen, men den kan også godt stå lidt ude. Jeg kan nok stadig godt bedst lide, når den er sådan lidt skæv her. Jeg synes stadig, det der, det er pænt. Så finder vi lige lidt bøger frem, og så sætter vi dem her op ovenover. Det er ikke noget problem. Det er sådan nogle rigtige rodebøger, der ligger heroppe. De ligger ikke særlig lige. Men jeg synes, det er flot det her. Vi har faktisk ikke rigtig nogen lamper herinde, så det kunne vi godt lige tænke lidt over, hvad vi skal have der. Jeg vil gerne have nogle flere flasker, og det skal være sådan nogle her. Så kan vi jo have flere produkter her.
og dem skal vi bare have i en masse forskellige farver. Så har jeg pyntet lidt, og nu tror jeg faktisk, at det her rum, det er helt færdigt. Lad os lige komme... Hallo? Ej, står der bare en barrier midt i det hele. Lad os lige få klækket vores æg. Det er ved at springe. Det er ikke så godt, faktisk. Det får lige noget mad, og så klikker det altså. Og så håber jeg bare, det bliver en blæksprutte. Eller i det mindste en Nemo. Kom nu! Okay, vi fik en søhest mere. Det var heller ikke det værste, men nøj, hvor er det vildt, at jeg kun har fået ting, som jeg havde i forvejen. Det plejer ikke være så svært at få bare en enkelt ultra rare. Men det var det i dag. Skal vi egentlig have det her med ind? Det ved jeg ikke helt, om vi skal. Er der nogle steder, hvor det ville passe godt ind? Nej, det er sådan lidt en anden blå farve, tror jeg. Hen over døren måske. Det kunne den godt. Vi sætter den lige der. Og så kan du altså lige komme ned i tasken igen. Sådan der. Jeg har ikke tilføjet sådan noget som seng og mad og drikke og sådan noget, men det kan man jo altid bare sætte ind i skabet, hvis det er. Jeg har kun et badekar, det er det lige der. Men jeg synes faktisk, det blev rigtig blåt. Altså, det var ikke kun blå, det er også turkis, men det er stadig blå, men det er også lidt grønt, men det er sådan lidt blå. Jeg synes, vi kalder det blå, fordi turkis er også en slags blå farve, og der er også blå detaljer. Men super fedt at få lavet endnu en color challenge. Jeg synes, det er blevet super fint. Jeg synes faktisk, det er blevet bedre end det lyserøde værelse. Og også mega nice, at vi fik klækket så mange æg undervejs. Lidt ærgerligt selvfølgelig, at vi ikke fik nogle ting, vi ikke havde i forvejen. Men hey, vi fik en Eon-bil. I første gave. Det må vi altså heller ikke glemme, vel? Man skal huske at lægge fokus på de positive ting. Og jeg fik en Eon-bil, og jeg har lavet et flot rum. Men nu er det altså det for i dag, og så må du altså love mig, at du får en super dejlig dag. Hvis ikke du får en super dejlig dag, så kan jeg heller ikke få en super dejlig dag. Og så er det din skyld, hvis ikke jeg får en super dejlig dag. Altså ikke noget pres, vel? Men have lige en god dag, ikke? For vores allesammens skyld. Husk, hvis du godt kunne tænke dig at se mere af Adopt Me, så må du altid gerne skrive det til mig. Husk at like videoen, det vil gøre mig rigtig glad. Og så håber jeg ellers bare, at vi ses i min næste video. Hej!